Hej. Her er en kort intro til, hvordan man lærer at jonglere. Jeg har fundet tre sammenrullede sokker frem. Hvis man nu ikke har nogen bolde, så kan man sagtens bruge det. Og så prøver jeg ellers at gennemgå det fundamentale ved at jonglere. Step 1. Tag to bolde. Kast den ene op i luften. Og kast den anden under. Så det vil sige, at man øver sig i at gribe den bold, der er i luften. Og når kaste den anden, inden man skal gribe den første bold. Så det ser sådan her ud. Prøv også at skifte hånd. Prøv også at udfordre dig selv i at kaste den anden sok så sent som muligt. Så det vil sige lige inden du griber den sok, der var i luften. Nu går vi over til, at du skal øve dig i at kaste med én hånd. En af øvelserne kunne være, at man øvede sig i at jonglere med én hånd, hele tiden kaste dem lige op, så man har kontrol over, hvor sokkerne lige ryger hen. Step 3. Start med to sokker i den ene hånd, og en i den anden. Du skal selvfølgelig starte med at kaste fra den hånd, hvor du har to i, og så skal du hele tiden kaste sokkerne under, inden du griber. Så det ser cirka sådan her. Jo højere du har til loftet, jo større fordel har du også. Jo højere du kan kaste, jo mere tid har du til at reagere på dine bevægelser. Prøv at se bagefter, hvor mange du kan få. Se om du kan lave nogle tricks imens. Og se, hvordan det går.